Fordi vi ikke er hjemme, og det er den 24. Jeg tror den er god. Den tror jeg lige, jeg laver, men inden jeg lige gør det, så tror jeg faktisk, jeg lige vil åbne den her også. Lad os tjekke det ud, den 24. lige her. Vindstyrke 15. Den allersidste kaffelavning bliver helt mærkelig. Se, jeg kan se, jeg har lige lavet den for den 23. Joink. Godmorgen, herre Henne. Okay, mit SD-kort, det bipper, som om der ikke er mere plads. Men jeg vil bare lige sige, at hjemme med mine forældre i Holsted. Og vi har sovet herinde i dag. Vi plejer aldrig at sove herinde. Vi plejer at sove inde i Frederiks gamle værelse. Og det her, det er så mit allerførste gamle værelse. Det var her, jeg sad og lavede YouTube-vids. Det var her, det hele startede. Herinde har Frederik sovet. Og det kan man tydeligt se. Godmorgen, godmorgen. Jeg har en gave til dig. Nej, det er til mig. Morning table. Det der er det mærkeligste polish, jeg nogensinde har set fra dig, der købte det. Nej, det er mor. Ja. Prøv at se, hvad jeg har med. Den kan vi slet ikke kende. Nej. Ved du, hvad det er? Har du... Hvad? Jeg ved godt, hvad det er. Jeg fik næsten det samme. Nå! Sygt da. Så kan vi rigtig sidde og koge, mens vi er på toilet. Ja. Skal det ikke bare være implanteret ude på toilettet? Det er ikke sådan en... Hvad? En kalender. Nå, er det? Nå, det kan jeg sgu da godt. Åh, oh, sygt. Har du selv slået den ihjel? Nej. Hun ser syg. Det er operation, det her. Hvad skal røven der, så? Du burde egentlig op og have lukket, men det tror det er godt nok, det her. Hvorfor er der ellers lige en mere? Jamen, jeg har flere nu. Ja, det kan jeg godt se. Jeg ved ikke, om det her er normalt at gøre, men sådan gør jeg. Du er heller ikke helt normal, jo. Tak. Jeg synes, du har overtaget hans job nu. Fordi lige lidt nok krydder jeg. Nå. Hej. Hvordan har du med at holde jul i Jylland? Det har jeg aldrig prøvet før. Er det rigtigt? Mm. Nå? Jeg tror, det er min mor, der har hæklet dem her. Så det er sjovt. Må se, der er sådan nogle små nogen her. Skal vi lige se? Åh, hvad er saven, står der? Christian, hvordan hører du? Det er den her store, store kaktus her. Det er faktisk den, vi har fået et skud af. Far, hvordan har du med, at vi skal have flæskesteg i år? Fint. Er det det eneste, du kan sige om det? Ja, det er sgu godt nok. Tre, to, en... Nej, lad være med at sige det. Nej, jeg gjorde det ikke. Vi er lige ude og gå en tur hernede i Holsted by, hvor jeg er vokset op. Og hvad fanden er det her? Er det et eller andet art? Det har jeg sgu aldrig set før. What? Så når man havde fri fra skole, så nogle gange, så var sådan, hvad så, skal vi mødes nede ved Fakta? Eller dengang var det Superbrusen, der ligger lige derhenne. Så nogle gange, så tog man en fiskestang med at fiske lidt og sådan noget. Det var fandme hyggeligt. Grunden til, at vi faktisk også går hernede, det er simpelthen fordi, at det billede, jeg havde fået af mine forældre i fødselsgave. Så det er faktisk det her, I kan se her. Det er faktisk det her, som er på det der billede, jeg har. Og engang der var der en sluse her, så der var sygt meget vand og alt muligt shit. Og jeg ved faktisk ikke engang, jeg synes, det er mega mærkeligt at kigge på det nu, for jeg kan ikke engang huske, hvor alt det andet det lå sådan. Hvad synes du om Holsted? Er det hyggeligt? Der var meget, meget strøm i det engang, og bare væltede og alt muligt shit, men det er der sgu ikke mere, du. Joink, joink, joink. Så i dernede, der gik jeg til præst, dengang jeg skulle konfirmeres. Nu er vi rigtig ude på landet, hva'? Og lugter op og sådan. Okay, jeg har lige siddet her en halv time nu, eller sådan noget. Vi er jo kommet ud for gåturen, og jeg skulle klippe den 23. december blog. Og så finder jeg simpelthen ud af, da jeg skulle hjem og klippe videoen, at alt det footage, jeg har fra i går, det har jeg simpelthen formateret i morges, fordi at jeg skulle lægge nogle filer over på computeren, og det var åbenbart lige tidligt nok for mig til at fatte noget som helst. Nå, vi er simpelthen lige kørt os en tur, fordi at for første gang siden jeg var 18, har jeg fået lyst til at køre en tur. Fordi lige nu, der er det en lortesituation. Jeg har lige pralet med, at jeg har klaret alle dage. Og det har jeg bare ikke alligevel, hvis det er, jeg ikke får lavet en video nu. Hov. Hvad sagde den? Hvis du vil have fjertet i kamera, så skulle det gøre. Nå, du er meget... Har du nøje på? Ja, jeg har arbejdet i bad. Nå? Jeg spurgte, om du havde nøje på. Nej, hold. Jeg tror, du skal have med her. Ja. Jamen, der ryger der en anden. Ryg! Ja. Sidder du lige og følger med, hva'? Pas på, at du ikke falder i søvn. Pas på, at du heller ikke falder i søvn, da. Hvad sker der herude? Hvad skal du til? Flæskesteg, slår. Hvorfor? Hvad skal dem på deroppe? Ja.
Ja, yeah, ja. Yeah. Det ved jeg jo egentlig også godt, men jeg spiller bare dum lige nu. Hvad siger du? Det er jo første gang. Altså, har du prøvet det der før? Nej. Mener du det? Ja. Nå? Jo, vi har lavet en gang før. Så må vi jo håbe, det bliver godt, jo. Hvad er du har våde strømper? Ja, men jeg måske er nødt til at ofre mig for content, jo. Har du fået kjole på, mor? Hej, Maui. Hej. Hvad laver du? Rødkål. Er det en helt anden hjemmelavet rødkål? Hold da kæft, mand. Er vi så heldige i dag? Ja, det er jo kun jul en gang i år. Nej, det er rigtigt. Jeg har ikke engang vist tre endnu, det er sgu her. Der er nogle af dem her, der er lidt... Der, er gået, der har fået for meget julegløk her, du. Den her lille julekugle, det er min. Er den ikke den? Er det den, du har fået af mig? Ja. Nå, fedt. Det var fik du sidste jul. Nej. Nå. Det var den fedeste skæve, jeg har sendt. Han er bare, hvad hedder det? Det er Sønderbukken. Du bare helt til filmer fra. Det er sådan nok at få en glas rødvin, Christian. Det kan vi jo. Ja, det kan vi da. Skål. Eller det kan I da. Vi ligner hinanden lige nu, fordi vi drikker samtidig og samme farve skjorte. Hallo? Nej, hvor du fin. Julefine. Det er jeg fandme også. Se, jeg overvejer faktisk lige gå i bad. Jeg synes, det allerbedste bad, man nogensinde kan tage, det er hjemme ens forældre. Jeg tror, det er fordi, det er her, jeg går i bad i hele min barndom. Prøv lige at se her. Så kommer man ud af bad, og så sidder de bare og spiller uden mig. Det kan vi tage os af. Kæft, en flot fyr. Ja, så om bagved, Frederik. Prøv at se. Hvordan har du det med, at alle de bare har det sygt sjovt og spiller og spiller, og så står du bare herude? Jeg står bare for at bruge en tofle op, prøv at se. Den er ikke helt god, hva'? Prøv lige til dig. Er det meningen, mor? prøv lige at overveje mine monies i stedet. Modsætning til fars. Jamen altså, det er sgu da altid godt at investere. Nej, hvad saveren den skal jeg have? Og 4.000, ja tak. Nej, det får du endnu. Du skal af pengene, før du får nogen. Ikke 4.000. Hvornår vil du have dem her tilbage igen, far? Har du taget dem fra? Ej, mor. Dem her kartofler. De her chips, det er de allerbedste chips, man kan spise juleaften. Hvorfor er de her chips de bedste, man kan spise? Det er fordi, de kan samle en masse sovs op. Og maden den er ved at være done herhenne. Hvor lang tid går det, før vi skal spise, ved du? Det går halv time. Det var sgu godt, du lige gik væk og sagde det. Hvor lang tid? En halv time. Det var godt. Nå, det er simpelthen blevet tid til mig for at pakke Amandas gave ind. Jeg har simpelthen fået sendt den her hjem til mine forældre. Jeg ved ikke, hvad fanden det er for noget gavepapir, mine forældre de har fået fat i, men det er ikke så julet. Det er det, jeg tror endda, jeg brugte det her sidste år. Jeg er jo elendig til at gøre det her. Altså, jeg fatter ikke noget. Eller hvad? Sådan her. Det passer meget godt. Sådan der. Så fik vi sgu lige et stykke tape på. Det ser godt ud, tror jeg. Så. Ja. Det er altid rart, når de er firkantede pakkerne her. Prøv at se her, er I klar? What? Sådan, hold kæft, mand. Det kan sgu godt. Der er lige noget snor her, og Amandas yndlingsfarve nogensinde, det er guld. Jeg tror, vi gør sådan her. Og så vender man den om, er det ikke sådan? Ej, hvor er jeg sindssygt ringe til det her, mand. For satan. Jeg hader det her. Det er det værste. Jeg håber, hun bliver det. Glad for det inde i den. Hvordan skete det her? Hvordan skete det? Det tror jeg er helt fint. Så for satan, så det kommer mag over bordet, du. Jeg tager den her. Jeg lige headhunter den, det her piece. Den her. Så lige lidt af de her sugechips her. Haps. Og maden, den smager godt. Men vi skal lige have prøvet at pakke den her op. Det er jo fordi, vi normalt plejer at få sådan nogle små, man kan hive i, ligesom 20 nytår. Knaller der. The fuck? Nej, det er en pingvin! Fordi Christian skulle have en pingvin, fordi han var glad for en kongepingvin der. Mm-hmm. Og du skulle have en hund, fordi du ønsker en hund. Ja. Og Frederik, han havde sådan en lille krokodille en gang, han fik, og man fik, så var han bare så glad for rigtig valg. Sådan en lille bitte. Sådan en der, må jeg se din. Har du en lille spand? Hvor købte du den her? Tak for mad til jer to. Velkommen. Hvor kæft, jeg er træt, mand. Ja, du ligner også en, der er bedt balleren. Det er fordi, jeg er mæt. Total mæt. Er du også træt, eller hvad? Jeg har fået for meget amoron. Jeg tager også lige mandel gennem i år, fordi vinterportionen ligger lige her. Shit, det var nøje, det der. Så er jeg i gang med portion nummer to. Sidder du med noget, der er henne i bekendten der? Gør du? Ikke endnu. Amanda, hun fandt fem med mandlen. Jo, det er.
Det er et spil. Nej! Smart 10. Okay, vi er klar til vores her. Islands på islandsk varm. Hvad er, hvorfor er det her, det sådan der? Islands varmblod, det er en hest, men jeg er usikker på det. En chocho, det er en hund. Ja, yeah, så den tager den vi. Den er helt sikker. Den er vi sikre. Jeps. Mm-hmm. Så har jeg også der fører igen, jo. Jeg har lige skrevet et lille kort til Amanda. Der er en lille sød isbjørn på. Får du lige den første gave? Fra hvem? Fra Frederik Julie. Jeg vil bare lige, hej, jeg sidder lige og redigerer. Jeg vil bare lige sige, at jeg filmer kun det, som vi får og giver. Altså af gaver. Ej! Ej, hvor fint. Ja, sygt. Og ja, det kan det i hvert fald. Kom lige til at tænke på det, jeg så det. Nej! En jakkskjort. Den er ikke fed. Jo. Det, jeg tænkte, vi tænkte, det var lidt anderledes. Det var lidt op med kraven. Nice. Det melder lidt om de andre. Den grønne der, faktisk. Ja. Bare lidt mere tricky. Nej, for saven, det var det, jeg ønskede mig jo. Så har jeg nogen til min York. Så er det ikke, de er gode nok. Jo, de ser i hvert fald dejlige ud. Ja. Hvad er det så? To øl. Ja. De hedder bare to øl. Hedder de det? Ja. Hva? Det, jeg kan sgu da ikke huske, når jeg sidste på en stor pakke. Hvad er det? Hvad er det? Jeg kan slet ikke se, hvad det er. Hvad er det her? Hvad er det? Hvor pakker det her ud? Hvad er det, hvad er det? Ved du godt, hvad det er? Ja. Hvorfor ved jeg ikke, hvad det er? Er det en sti? Er det sådan en trappe, eller hvad? Er det en sti? Jeg kunne slet ikke se, hvad det var. Jeg så der, da jeg kom med dem, så sagde jeg, er det en trapsti? Sådan. Ja. Kan vi rigtig bo heroppe, du? Nej. Nej, det er fordi. Ej, tusind tak. Ej. Må se. Shit, den er flot, Amanda. Det er for os begge to. Det er for os begge. Nej. Ja, det er faktisk. Jamen, jeg har også malet. Jeg har også malet på den. Ej, det er flot. Du er simpelthen så dygtig, hva'? Jeg har også været med. Har du også været med? Ja, jeg har sgu. Jeg skulle også været med. Har du været? Ja. Vi kan godt ringe ud, hvad der er et eller andet. Åh, sygt nok. Ej, hvor fedt. Sindssygt. Det er sådan nogle små ginflasker. De er fede, hva'? Ja. Det er jo til det nye år, kan man sige. Som der står på pakken. Nej, en trøje. Ja. Tak for det. Den har sådan noget, du plejer at have. Ja, ja. Men den er, den ikke lidt mindre, lille, eller hvad? Åh, den er måske lige til dunk, men... Til dunk? Hvorfor gør du det der? Hvorfor gør du det der? Det er fandme løgn, hva'? Det er jo fedt. Jo, ja. Det er jo en brødkniv, og nu er kniv. I har jo også en gammel brødkniv. Ja, lige præcis. Ja. Hvad er det? Nej. Sindssygt. Harry Potter Ej, beans. Harry Potter beans. Har du prøvet sådan noget? Nej. Ej, hvor er det sjovt. Ej, hvor har I dog fået det? Det er et eller andet sted på nettet. Nej. Nej, for saven, hva'? Ja. Jeg ved ikke, om det var det samme, din far han gav dig? Nej. Okay. Så skal vi rigtig spille, hva'? Ja, vi skal. Tusind tak. Så der er Julie, du? Ja, tak. Nordisk hverdagsmad, nej. Jeg ved godt, hvem Claus Breyer er. Nå, tak for det. Det var så let. Det var nice. Er det ikke sej? Det er så lidt mere ny i det. Det ser meget sundt ud. Agurk. Mor og far. Er det en søm og snor, så jeg hænger billedet op med? Nå. Pizza. Det er en cykel. Det er en pizzaskær. Er det en pizza? Ej, den er sød. Det er fordi, I cykler sådan, jo. Nej, det var en god idé. Ja. Det er til dig, for Linda og mig. Nej, hva? Ej, er det noget? Ja, det er det i hvert fald. Det matcher dit hår. Så har du et par sorte og et par brune. Ja, lige for at se. Så. Det vil godt, det her. Ja, okay, jeg ved ikke, hvad det er. Du har en del. Yep, it was. Hvad er det, du tænkte? Ja. XL, mand. Det er fordi, jeg synes, du er en stor røv. Ikke på grund af røven, at det er XL. Det er på grund af min lår, de er mega store. Det er lige, det er faktisk nummer to ting, jeg havde ønsket mig. Ja. Det er rigtig lappet. Men det er pænt stor røv. Den bliver nødt til at lappes, ja. Nej. Altså... Rødvasker. Det er jo lige sådan en, vi ønsker os. Ja. Vi eller dig. Nej. Var det ikke den, du havde? Jo. Jeg var helt nervøs, om man skal bruge noget mere til den. Nej, det skal du ikke. Ikke engang din telefon. Nu har du i hvert fald ikke nogen undskyldning for, at I kan køre ordentligt, da. Det gør jeg jo altid. Ja, det er rigtigt. Nej! Den store model M. Er det det? Ja. Den er også syg. Den er nice. Jeg synes i hvert fald, det er sindssygt rart, man kan se altså batteri hele tiden. Det er lige frem, det er lige til hår også, næsten. Ja. Godt, Anne. Det er godt, Anne.
Der er basilikum, parmesan og citron. Ja, Himalaya. Det er derfor, jeg spurgte ind til det her før. Rivesalt. Eller river jeg i? Det skulle da meget gerne være det. Fuck, hvor nice. Det er rigtig rivesalt. Tusind tak. Så lidt. Nå, skal vi se, hvad det her er for lav. Nej, hvor fint. Den er måske for stor. Sindssygt. Ej, hvad er det? Men den er sindssygt fed. Mega nice farver. Min swoosh er med, jo. Ej, den er fed, hva'? Ja, den er mega sindssygt. What's up? Det er så lidt asymmetrisk her. Så ja. Nej, hold da kæft. Fuck, hvor nice. Vi synes selv, det var mega syg, så vi tænkte... Det er jo med skærbræt. Og så kan man løfte det der. Vidste godt, vi havde sådan noget sort bestik i forvejen. Ja. Og så kan man faktisk løfte den der rillede, og så kan man tage krummerne ud. En trøje. Eller det er en jak. Det er sådan en trøjejak. Ja, det er ikke en hæt, der er ikke hæt på. Den er flot. Ja, den er pæn. Ja. Det er ikke for langsomt, da. Ej, hvor er de søde. Fuck, man kan ikke se dem på kamera. Sådan nogle kreoler nærmest, kan jeg lade. Ja, sådan nogle små nogle der. Ikke den, som du har ønsket dig. Nej. Det kan næsten regne ud på størrelsen, men den skal nok være godt, det er jeg sikker på. Er det den, du drak sidste nytår? Ja. Fuck, hvor nice, mand. Det er sjov alkoholprocent. 51,4. Ja, det var så lidt. Mega nice flask. Ja, den er mega seje. Ej. Nej! Hvad fanden der tog du på videre? Prøv at se. En Holsted. Og ja, det er bykort. Videre. Så kan man se forskellen. Ja. Man kan se Videre og Holsted. Prøv at se, jeg sætter lige bypige her, og så lige landet. Ja. Mit er desværre ikke lige så pænt pakket ind. Det går da ikke. Ej! Det kunne lige se, hvad det var. Nej, hvad? Åh, de er fede, mand. What? De er for sindssyge, jo. Det havde jeg fandme lige godt ikke gættet. De er fandme fede. Prøv lige at se det her. Nå, jeg skal hente pakken nu. Så jeg stiller jer lige her. Hej, vi er lige kommet. Jeg vil egentlig bare gerne lige sige, at inden jeg viser det næste klip med Amandas gave, så vil jeg gerne lige komme med en lille forklaring. I starten af det her år, der havde jeg et mål med ikke at drikke alkohol på noget tidspunkt i det her år. Og man kan sige, at jeg har ikke gennemført det endnu, fordi at året er ikke omme, men det er det lige om lidt. Og så tænkte jeg, i alt den tid, hvor jeg simpelthen havde det her projekt kørende, så vil jeg tage de penge, jeg brugte på alkohol. Altså, det var selvfølgelig ikke lige præcis beløb, men jeg ved i hvert fald, at der blev brugt mange penge på det. Og det gjorde der bare. Så i starten af det her forløb, der blev jeg enig med mig selv om, at jeg ville give hende sådan en, når jeg var færdig, fordi at jeg var 100% sikker på, at hun ville hjælpe mig rigtig godt igennem det her. Og det har hun gjort. Hun har virkelig, altså ikke fordi nu skal vi passe på, hvad vi siger, men hun har virkelig bare hjulpet mig rigtig meget. Jeg vil i hvert fald gerne vise hende, hvor taknemmelig jeg var for, at hun troede så meget på mig, fordi at jeg fandt sammen med Amanda, da jeg var helt i kulkælderen over i hovedet. Så derfor tænkte jeg, at hvis nu jeg sparede de penge, jeg brugte på alkohol, så kunne jeg simpelthen spare op til at kunne give hende det her, i hvert fald til slutningen af året. Det var faktisk det planen var, at hun skulle have det lige så snart jeg havde gennemført det. Men jeg kunne simpelthen ikke vente. Jeg gad ikke at vente mere, og nu var der bare en kæmpe oplagt mulighed for hende ligesom at give hende den. Men ja, jeg synes i hvert fald lige, at jeg skulle vide det, inden hun skulle pakke gaven op. Så det er fordi, at jeg har sparet op til at kunne give hende den her, og fordi jeg bare er så glad for, at hun har støttet mig igennem hele mit projekt. Så ja. Det synes jeg faktisk er pisse fedt. Jeg vil bare gerne sådan vise jer, at det kan betale sig, og ligesom også spare op og gøre nogen glade, fordi at, så bliver man virkelig selv glad. Så tusind tak, Amanda, fordi du har hjulpet mig igennem mange ting. Ja, det ved vi, og vi har snakket rigeligt om det. Vi ses. Ej. Hej. Hej. Det er simpelthen så sindssygt. Er den ikke fed, eller hvad? Jo. Den er rigtig, rigtig god. Nej, hva'? Tak, skat. Ja, det var smidt. Skal der noget, du sætter fingeren i? Du prøver? Nej. Tror jeg ikke. Jeg synes bare, det kan fuck mig, hvis man har den uden den er tændt. Du skal køre den op. Sådan her. Det skal du heller ikke. Du skal bare tænde den, og så køre den lige på bjørnet. Sådan her, sådan her. Op. Op. Mod hårene, ja. Sikker? Ja. Det ved jeg ikke. Hvad? Det er fordi, prøv at se her. Prøv at tænde den. Og så tager du og kører den. Bare tænde den, og så kører du bare sådan her. Sådan her. Ja. Kør det som om, at du tager... Du skal bare se det som om... Nej. Nå. Er det her, man skal bruge? Ja, sgu da. Det er en blade, jo. Nå, jeg så da det her. Nej.